En af de initiativer, vi har sådan, forsøgt lidt med de senere år, det er Snapchat. At få brugt det medie og de nye muligheder, der er, for at kunne få nogle ting ud til, det kan være mor og far eller søstrene, eller andre, som simpelthen kan synes, det er spændende at følge med i, hvad der sker nu og her i de her varme dage, hvor det gerne sker. Og samtidig så giver det også vores spillere muligheden for, at de kan komme hjem, og så kan de se nogle af de ting, som de har lavet i løbet af dagen, som de forhåbentlig ser tilbage på med glæde.